Jeg har før fortalt, at Louis Musso, hun er sådan rimelig sej til at tegne, men jeg tror rent faktisk godt, at jeg kan slå hende i en omgang speedraw, hvor jeg har inviteret jer med ind og spille. Prøv lige at se videoen hele vejen til ende, så du ser, hvordan det rent faktisk går, og hvor tilfreds jeg er eller ikke er. Husk, at lige nedenunder der er der også mulighed for, at du kan købe noget af det super seje Mr. Lame-Ape merch. Det synes jeg, du skal tage at gøre, fordi det er altså ikke for evigt. Det bliver hængende der, så kommer der altså noget nyt merch på et tidspunkt. Så hvis du køber det her, så kan du godt se det lidt som en slags limited edition. Så det synes jeg næsten, du skal tage at gøre. Husk også, hvis du ser videoen hele vejen til enden, så har du mulighed for at se, hvem der bliver dagens subscriber. Du kan kun blive dagens subscriber, hvis du trykker på subscribe-knappen. Sådan. Og så hjælper det altid at like, og så smid din kommentar, så har mulighed for at køle dit navn op på skærmen. Husk også, at det altså er i morgen, at der er livestream, hvor vi holder vores egen lille Easter event, uanset hvad Pet Simulator finder ud af. De siger stadigvæk, at der kommer noget Easter event, men vi gør det i hvert fald. Så vi synes bare, jeg synes bare, vi hopper til videoen. Så som du kan se, så er Ida, Louis Musser og uret 2020 altså lige inden. Og første del... Hej Louis. Hello. Første del her. Nu skal I lige se, hvor sej jeg i virkeligheden er. Og jeg tror, hvis... Jeg ved ikke lige, hvor mange af jer, der lige sidder og lytter med på nuværende tidspunkt, men husk altid at stemme på min og ikke på Louis. Jeg synes folk, de skal stemme på mig i stedet for mig selv. Ja. Godt. Så nu skal vi altså tegne space. Ej, det skulle have været lidt mørkere, skulle det ikke? Prøv lige sådan her. Ja, det bliver godt det her. Det her, det bliver sindssygt. Louis, du får så mange tæsk her. Nej. Åh, det gør du altså. Nej. Gør det ikke? Det føler jeg ikke. Nej. Altså Louis, hun sidder med hendes iPad, så der har så hun... Så jeg er faktisk mere udfordret end... Nej, så hun snyder jo lidt. Nej, jeg gør det. Jeg synes, hun snyder. Jeg sidder med en mus og skal lave det her kunstværk. Prøv lige at trykke på like-knappen, hvis I synes, det er et kunstværk. Og hvis der er nogen af jer, der sidder derude og tænker, ej, Mr. Lame, det der, det er ikke noget kunstværk, så må I også godt trykke på like-knappen, hvis I synes det. Så der kan man så sige, uanset hvad, så... Hvis ikke han piver meget. Så bare lige tryk på like-knappen, ikke? Piver? Hmm? Jeg piver da ikke. Det gør jeg da ikke. Se, det her det er jo en stor blå planet. Der kan vi jo så lige lave noget flot land. Vi laver lige lidt sådan der. Og så ned her, sådan der også. Sådan der. Ej, den er lækker. Den er lækker. Den er lækker. Der, altså, der behøver jeg ikke engang trykke på like-knappen. Det giver sig selv. Den er sindssygt lækker, den her. Vi gør lige Afrika lidt større her. Sådan der. Ej, nu fik jeg lige røbet, at jeg laver noget med Afrika. Nu håber jeg ikke, hun stjæler min idé. Hvis hun vinder, så er det fordi, hun har stjålet min idé. Ja, klart. Altså, du er lidt for selvsikker derovre, synes jeg. Nej, jeg var dybt koncentreret. Er du? Ja, ja. Er du bange for at få klø? Jeg er aldrig bange for at få klø. Nå. Men det tror jeg måske, du burde være. Husk, I skal holde med mig, ikke? Altså, der er en anden måde, I kan holde med hende på. Der er jo lige nede i beskrivelsen, der er der et link til hendes YouTube-kanal, der hedder Happy Harkon, hvor hun har med heste at gøre sådan ting. Der kan I jo gå ind og støtte hende. I skal ikke støtte hende her. Her det handler det om, at jeg skal få rigtig, rigtig mange likes. Og ikke bare fordi, at jeg er den sejeste, men jeg fortjener det også, fordi... Altså, prøv lige at se det her. Det her, det er jo... Ja, altså... Det kommer til at lyde lidt selvhøjtideligt, når jeg selv skal sige det, fordi der er jo ikke lige nogen af jer, der siger det lige på stående fod her, men det her det er noget af det smukkeste, jeg nogensinde har set. Har I nogensinde hørt udtrykket, at arrogance er et udtryk for usikkerhed? Nu nåede jeg slet ikke at blive færdig. Det gør jeg. Gjorde du? Nej. Er det din, den der Louis? Nej. Nej, den får tre stjerner, fordi man kan se, der er mørkt, og så er der en masse David-stjerner, hvilket jo... Ja. Den er fin. Prøv lige at skrive, hvem af jer var det? Ej, den er sej. Ja, den er virkelig sej, den der. Den er virkelig sej, den her. Ja, det er den. Får en. What? Nej, den er da sygt sej, den skal da have fem. Ej, jeg kan ikke selv stemme. Åh, hvor træls. Den skulle have fem stjerner, Louis. Den er fin. Den er fin. Den får fire stjerner. Der er også en rumraket. Og et stjerneskud. Hvor glad rumraketten er. Ja, det er en glad rumraket. Og det der, det er jo... direkte uhyggeligt og modbydeligt. Den får fem stjerner. Der er ingen tvivl om, det er space. Ligesom min. Og vinderen er...
Ida, wow, der var, ej, var det dig, der havde lavet den med rumraketten? Ja. Jeg synes, det er det flot. Ja, okay, ja. Jamen, ved du hvad, du får simpelthen bare... Ja, her kan vi faktisk... Vi holder bare lige Ida uden for ligningen. Her der vandt jeg faktisk over dig. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Nej. Men hvad var det, du sagde et eller andet med arrogance før? Hvad var det nu, det var? Jeg synes ikke, jeg er arrogant. Nej. Ah, den var fin, den jeg lavede. Det vil jeg nok... Hold det op. Okay, jeg vil gerne indrømme, jeg havde ikke regnet med at vinde over dig. Det havde jeg ikke. Så den kommer jeg til at leve højt på, den der. Clouds. Okay. Så skyer. Og lige nu, der er vi altså kommet, der er skiftet lidt ud, så nu er Ida stadigvæk med, men så DJ Magnus og Tia Pige Emma også med. Velkommen til, lige to. I skal lige vide, I må ikke vinde. Det er bare nogle regler, vi har sat fra starten af, som Ida, hun heller ikke var så god til at overholde, men sådan det er jo. Okay, allerede nu kan I godt se, nu bliver det rigtig, rigtig flot. Kan man gøre sådan der? Skal jeg lidt mere gul i? Sådan der. Hvad griner du af? Jeg synes bare, du er hyggelig. Ja. Fordi jeg fortæller, hvad jeg gør? Ja. Men det synes jeg, at man skal. Fordi der sidder nogen, jeg kunne huske faktisk, Mixer og jeg, vi sad og gjorde det her live. Og så sad de jo, der var 3 sekunders delay, så de sad faktisk og kunne se, hvad jeg gjorde. Og dem, der sad og spillede med, de gjorde faktisk det samme. Så der var sådan en lille vejledning i det. Det er da fint. Ja, det er nemlig rigtig fint. Og det synes jeg faktisk, prøv lige at trykke på like-knappen. Det ved jeg godt, det har jeg sagt et par gange, men gør det lige alligevel. Prøv lige at trykke på like-knappen, hvis I godt kunne tænke jer, at jeg lavede en live med Louis. Vi har også mulighed for at se hendes skærm. Fordi jeg tror rent faktisk, at... Nu var hun rigtig, rigtig dårlig før, eller jeg er bedre, uanset hvad. Men jeg tror, når I ser noget af det gode, hun laver, hvis det kommer nogensinde, så vil I se, hvor sindssygt god hun er. Og der tror jeg, det kunne være fedt at så følge hende. Altså at se, hvad er det helt præcis, hun gør. Ja, kan man gøre det der? Kan man ikke godt det? Jo, det er lidt mørkere sky, så kan vi lige gøre sådan her. Og så have, så den går sådan herover. Måske fade lidt mere herover. Ja. Ej, det bliver godt, det der Mr. Lame Ape. Ej. Altså, jeg kan godt forstå, hvis Louis, hun ryster en lille smule i bukserne over det her, fordi det der, det er noget, der burde blive udstillet. Prøv lige at se. Nej, hvor det fader flot, det her. Det er simpelthen priceless. Kan vi gøre sådan her? Ej, det var ikke så godt, det der. Det var ikke så godt. Tror du, vi ødelagde den der? Der må godt være sådan. Ja, det kan godt gå an, det der. Sådan. Så indsender jeg. Hvad? Allerede? Mm. Se, Louis, hun går ikke op i kunsten. Hun tilslutter lang tid før, end hvad godt er. Nej. Og vi har fået Mad Ram med. Han er også med nu. Og Leaves. Så er der mange flere, der kan komme til at stemme på mig nu. Det bliver altså ret lækkert. Oh my. Mest mig. Ja, lad os se. Tror du, Mikkel bliver sur, hvis jeg tager hans Toblerone? Han plejer ikke at lægge mærke til det, faktisk. Der er en, der skriver hej. Jamen, hej til dig. Hej. Du får simpelthen... 3 stjerner. 4. 4 stjerner. 4, det er sådan... Det er godt. Og hvis det larmer nu, så er det fordi Louis, hun sidder og æder Toblerone. Den der, den er fin. Men der er ikke så meget fylde i skyerne. Det der, det er bare streger. Og det er faktisk sådan, jeg startede med at tegne, så den får kun 3 stjerner. Det fik jeg altid. Ej, den er sød. Den er sød. Den får 4 stjerner. Prøv at se, det er glade skyer. Er det din? Mm. Den får 3 stjerner. Nej. Ej, den var ellers sød. Hvad er det? En bil? Er det en bil? Hvor er skyen henne? Jeg ved det ikke. Den får 2 stjerner. Den er lige... Jeg gider den en. Den får 2 stjerner herfra. Og den er fin. Hold da op, den er... Hvad griner du af? Hvad er det? Det skyer, der er lidt mørkere, så kan du se, jo tættere det er på solen, jo mere... Det er da kunstnerisk. Det, jeg finder ikke på. Ej, den er sød, den der.
Ej, den er også fin. Ej, den er rigtig fin faktisk. Den får 5 stjerner. Giver du den mere end min? Nej, den får 4 stjerner. Kunne I høre det? Der skal jeg sove på sofaen i nat. Og vinderen er... Woo! Ej, og så 5 point mere end mig. Det er simpelthen ikke i orden. I love you guys. Ja, vi hopper over til dagens subscriber. Nej, vi gør ikke. Dagens subscriber i dag er Sofie Æbler. Sofie, tusind tak. Jeg synes også bare, at nogle andre skal man bare se det som et spil. Man bliver skammet, og man mister nogle ting, men jeg er glad for, at I holder ud og bliver hængende. Jeg håber også, at du ser med på livestreamen, så vi ser, om der rent faktisk kommer et is at vente, eller som det mindste kan deltage i at vinde en huge cupcake. Jeg glæder mig helt vildt til at se dig i næste video. Men indtil da, der synes jeg bare, at du skal se en af de videoer, der kommer lige her.